I feel so awkward doing this in public. Men hej alle sammen, velkommen til eller tilbage til min kanal. Jeg hedder Victory, og det her bliver en meget kort video, fordi jeg sidder og venter på toget. Men basically vil jeg bare tale om 2 tegn på, at du kommer tættere på Gud, okay? These are my notes. They pop up, don't mind me. Det er bare det, jeg har skrevet. Look, kig min telefonskærm. It's the worst. Anyway, du er blevet kristen, du arbejder på at udvikle dit forhold til Gud, du beder, du læser Bibelen, men du er ikke sikker på, hvordan det går. Her er 2 tegn, okay? Det første tegn er, når du tænker på at synde, eller du rent faktisk gør det, skammer du dig, du angrer, du tænker, hvad der er i vejen med mig, hvorfor bliver jeg ved med at begå den her synd, du bliver ved med at love dig selv, at du aldrig gør det igen. Måske ender det alligevel med at ske igen. Selvom du måske ikke decideret har læst i Bibelen endnu, at det er forkert, kan du alligevel mærke, at du gør noget forkert. Og selv hvis det lykkes djævlen at overtale dig, har du virkelig dårlig samvittighed over det bagefter. Det er faktisk en god ting, for det betyder, at Guds helligånd er med dig og får dig til at mærke, at du gør noget, som Gud nok ikke vil være stolt af, og får dig til at tænke en ekstra gang. Det handler ikke om at få dig til at have det dårligt med dig selv, det handler om at hjælpe dig med at lære af dine fejl og begynde at arbejde på ikke at begå de fejl igen. Tegn nummer 2. Du føler dig ubehageligt tilpas i situationer, hvor folk synder eller gør ting, der ikke lige stemmer overens med Guds ord. Thank you. Der ligger en sko. That's someone's shoe. He's still talking. Ja. Jeg filmer aldrig på en togstation igen. Okay, lad os sige for eksempel, at du er til en fest. Der er høj musik, alkohol og druk, og folk gør, hvad folk normalt gør til en fest, hvor der er alkohol og druk. Du har været til fester før, men nu er du begyndt at have det anderledes. Du har ikke lyst til at deltage i de her aktiviteter, og du vil low-key ønske, at alle andre for deres egen skyld holdt op med at deltage i den her slags aktiviteter. Du kan mærke, at det her miljø har en dårlig indflydelse på dig. Eller du har en veninde, som prøver at flex, hvor mange fyre hun har været sammen med, og det gør dig ubehageligt tilpas. I stedet for at fnise over det, har du lyst til at spørge hende, hvorfor hun behandler sin krop som en genbrugsbutik. Du har dårlig samvittighed over at tænke sådan, for hvis du rent faktisk sagde det til hende, vil hun sikkert opfatte det sådan, du kalder hende en. Men det er ikke fordi, du tror, du er bedre end andre. Du bliver bare ikke tiltrukket af de ting længere. Det står i Bibelen, at dårligt selskab påvirker vores gode vaner. Så når du begynder at kunne sniffe ud, hvem der er dårligt selskab for dig, betyder det, at du kommer tættere på Gud, og han har givet dig en 6. sans. Så ja, det var bare 2 tegn på, at du kommer tættere på Gud. Slightly inspireret af en YouTube short, jeg så, men i mine egne ord og mine egne eksempler, så der er ikke noget plagiat. Men ja, tak fordi du så med, og vi ses i næste video. Was that seamless or what? By the way, this is the reality. This is the truth, okay? Jeg sagde, at jeg filmer den her video hurtigt, mens jeg venter på et tog. Meanwhile, jeg har siddet her i en halv time, og jeg har lavet 3 tog køre forbi, okay? So, don't believe everything you see online. Ikke at det var min mening at lyve, but jeg troede rent faktisk i mit hoved, at det ville tage mig 10 minutter at filme den her video. But then again, I'm too perfectionistic til at det vil tage så kort tid. Men ja, der er kørt virkelig mange tog forbi. There's another one now. I'm gonna try and catch this one. Druk, og folk gør, hvad folk normalt gør til en fest, hvor der er alkohol og druk, men du har været til fester før, men nu har du det anderledes. I did not eat that. Let me take that one more time. Ew. Oh my goodness, all these bugs around is bugging me out, quite literally. And people still looking over here. Don't look at me, guys. What?